Hej far. Hjertelig tillykke med dagen. Jeg synes heller ikke, at du skal snydes for en hilsen her på din fødselsdag, nu hvor du har givet dig om på den anden side af jorden. Men jeg er sikker på, at du nok skal blive faret på bedste manér derude. Hvad enten det er med champagne på terrassen, en god fransk bøf, eller et lækkert stykke kage med et jordbær på toppen. Det er i hvert fald livsbekræftende for mig at opleve, at den gamle stadigvæk kan arrangere Brits-arrangementer, kastet med en fiskestang og rejse verden tynd for at der flere og flere oplevelser. Og samtidig er bestemt, eller stadigvæk, specielt glad for, at du forsøger at omfavne den teknologiske verden. Det betyder, at jeg næsten altid kan fange dig på en mail eller på Skype. Det gør jo noget nemmere og jo noget billigere, eksempelvis at læse korrektur på en opgave, selv når vi samtidig befinder os på hver sit kontinent. Hjerteligt tillykke fra Troels. Hej Ida og Kasper. Her med lige en hilsen fra Fly i det mørke Vestjylland. I farer jo verden rundt, og sådan noget som Vestjylland, det ser jeg ikke så meget til. Men I skal jo det alligevel have en hilsen heroppe fra til din 70-års fødselsdag, Kasper. Håber, I har det rigtig godt i det store udland, og så håber vi kan ses i Vestjylland, når I engang som begynder at falde lidt til ro og bevæge jer i mindre omkreds rundt omkring Sjælland. Men have en rigtig god dag, Kasper, og have en rigtig god fortsat ferie. Hej Kasper, det er Sus og Axel. Vi vil gerne ønske dig rigtig hjertelig tillykke på din store dag. I dag er det Kaspers fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han ønsker sig i år med dejlig chokolade og kager til. Stort tillykke fra Korsør. Kære Kasper, et stort tillykke med fødselsdagen. Jeg ser for mig et sted i Sydamerika, hvor du og Ida sidder ved et veldækket bord. Og foran mig står der en flaske med her i Vandløse med navnet Mindernes Dal. Og den flaske, den rummer minder om skolegang, hvor du hjalp mig i sløjtimerne. Britsklubben, hvor du lagde grunden til din nuværende styrke. Krosager, hvor du styrede Grisenes symfoniorkester. Og din familie og de mange dejlige fester, både på Krosager og i Hulby. I dag er 70 år jo ingen alder, og det er du et eklatant bevis på, selvom dit aktivitetsniveau måske, og kun måske, er faldet en smule. Nu lader du din båd gøre en del af arbejdet. Jeg ser frem til mange år endnu, hvor vi kan mødes og tale sammen. Og det var de kærlige hilsner herfra Gregers og fra Avida. God fødselsdag. Hej. Tillykke med de 70, Kasper. Under fjerne himmelstrøg fejrer du dagen. Eventyr er du og Ida, så dette er for jeres sag. Sådan en tur kan kun være kur til endnu mange gode år, hvor vi blandt andet vil drikke en rødvinstår og høre om alt, I formår. Han tager ikke hjemme i aften, derfor så er det mig, der snakker, men kærlig hilsen også fra ham til jer begge. Hej hej. Og det var fra Anne-Marie og Hans i Castro. Hej hej. Hej, det er så storesøster Henriette her fra Søen ved Ollerup. Og jeg vil bare lige sige hej, lillebror, og tillykke med fødselsdagen. Og så vil vi jo hæve glasset og tænke på jer, når I sidder deromme på den anden side på Galapagosøerne og hygger jer. Sikkert med noget god mad og vin, hvis jeg kender jer ret. Så er I fri for sneen og for kulden. Jeg har været oppe og skovle. Jeg ved ikke, hvor mange baljer sne ned op fra loftet, og muldvarperne munter sig dernede under sneen. Så der sker ret meget sne inden. Det har vi jo også været. Så planlægger vi en tur til Sverige her midt i april. Og der har jeg tænkt, at vi ringer, når vi kører derude på motorvejen, ligesom når vi plejer, og hører om I hjemme, om I giver kaffen, så vi kan komme ind og høre om jeres fantastiske oplevelser. Og hvad os selv angår, så ved du, at vi skal til den der tennisferie i Tunesien. Nej, det bliver Tyrkiet i år, for vi nåede jo ikke Tunesien på grund af askeskyen. Og så glæder vi os til Kina og Mongoliet og den transsibiriske jernbane. Det er jo først i maj måned. Men vi glæder os til at høre om alle jeres oplevelser derude, fordi I må jo have oplevet helt enormt meget. Anden vil jeg ikke sige herfra, Kasper, og Ida også, og I må nyde resten af turen. Og så vil jeg bare sige farvel igen, og hej. Hej far, det er Mia og Mads.
Tillykke med fødselsdagen. Håber, du får en rigtig god dag, og hils mor mange gange. Tillykke! Tillykke! Hurra! Hej Kasper, det er familien Bergdal. Vi vil gerne ønske dig tillykke med fødselsdagen. Håber, du får en rigtig dejlig dag. Og her får du en lille hilsen fra familien. Kasper har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Kasper har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, et højt hurra vi råbe vil. Og hør nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 hurra. Hey! Pas godt på selv. Hej. Så giver jeg nok en lille. Så giver jeg nok en lille. Hej Kasper. Så bliver det jo din store dag, 70 år. Det er Karsten, der taler nu her. Og det gør jeg på både Inge-Lises og mine vegne. Inge-Lise er jo til Brits i dag, men det sidste hun sagde, inden at hun tog afsted, det var, at nu måtte jeg endelig huske at ønske dig rigtig hjertelig tillykke. 70 år, Kasper, og så vidt jeg ved, så skal du sidde ude på Galapagosøerne og holde festen. Et sted, som jeg vanvittigt gerne ville se en gang. Det kan jo også være, at vi opnår det. Håber, I får en rigtig god tur. Kasper, jeg vil ikke trække langhalmen på det her, men blot ønske jer en rigtig, rigtig god tur, og selvfølgelig, at du må få en uforglemmelig 70-års fødselsdag. Hils Ida mange gange fra os begge. Ha' det rigtig godt. Hej. Hej bedstefar. Jeg vil bare lige sige tillykke med de 70. Og jeg har fået at vide, at du er på Galapagosøerne. Og jeg håber, du ved, at den består af 19 vulkanske vulkaner. Ja. Altså, det er vulkansk, ikke? Men tillykke med 70. Jeg håber, at jeg bliver inviteret til noget, så vi kan få din hjemmelavede leverpostej. Det var alt, hvad jeg vil sige. Så hej. Og det var Rasmus her fra Ejlkagårdsvej, og nu får du lige Sander. Hej bedstefar, det er Alexander. Jeg vil bare ønske dig tillykke med de 70 år, og sige, at jeg håber, at vi snart kan komme ud og fiske igen, ude for Storebælt, og komme ud og fange nogle fisk, og ja. Og så må du også hilse Ida, og have det, du ved, et godt liv indtil videre. Og det er, ja, det er i hvert fald op nu. Nå, men tillykke med dagen, og ja, det var så Alexander her fra Ejlkagårdsvej.